Altså, jeg har jo virkelig været spændt, piger. Jeg har aldrig prøvet før at lægge stemmen til en tegnefilm eller en animationsfilm, og det har jeg glædet mig helt vildt til. Er du gal? Det er vildt livagtigt! Det er vildt livagtigt! Det er vildt livagtigt! Til at starte med, Jakob, der er mere lyd på. Er du gal? Det er vildt livagtigt! Det er vildt livagtigt! Ja, ja. Diamonds all on my ring, player. Go watch, go chain, player. Hvem er den største boss baby hjemme hos os? Er det dig? Hvad? Det, hold op, det er det overhovedet ikke. Det er sygt. Okay, hvem er nej hat og vil bestemme alt og sådan noget? Dig. Ja, hvad? Nu er jeg godt nok dig. Okay, løvhoveder, undskyld. Hvem er Jesper Bugger og jeg er den største boss baby? Det er verdens letteste spørgsmål. Hvem af dem tror I, der er født i jakkesæt med sådan en lille tynd slips på? Ja, det er godt nok det er Jesper, men... Det er 100% Jesper. Jeg har set Jesper komme ud af badet, og der har han stadigvæk jakkesæt og tynd slips på. Han er Mr. Suit. Boss baby. Nej. Velkommen til babyrevolutionen. Vil du ikke hjælpe mig? Nej! Hun siger nej til alt, hvad der bliver sagt. Det er helt fantastisk. Hun vil overhovedet ikke være med. Nej! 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 Hvordan er det at dop for første gang? Det er jo rigtig sjovt, for det har man jo ikke lige prøvet før, så det er sjovt. Er det sjovt? Det er fedt. Hvad synes du, Jose? Er det sjovt? Jamen sådan, fordi det er jo ikke lige noget, man oplever hver dag. Nej. Ja, ja, ja. Altså, sådan, man har jo også forestillet sig noget helt andet, end det, sådan, det var. Ja. Så det er sådan meget spændende. Så er det jo også lidt som om, at man er en karakter. Den karakter, man spiller, det er jo sådan lidt som om, man er den. Man skal råbe lidt mere, end jeg regnede med. Man kunne høre dig over hele lokalet. Så råber jeg mere her, end jeg gør derhjemme? Ja.